Rasmus Ladeberg, du har lige avanceret videre til tredje runde her ved Denmark International. Tillykke med det. Hvordan ser kampen ud fra der, hvor du står i dag? Jamen, jeg synes, at jeg får lidt bedre gang i mit spil, end jeg gør i første runde. Jeg er lidt mere vant med bagbanen og sådan lidt på hele banen, synes jeg. Begynder flere af mine slag begynder at sidde lidt. Så det synes jeg er fint, og det tegner fint mod frem i turneringen. Så jeg er ved at blive tilfreds her, men kan stadig blive bedre. I næste runde, der står du enten til den topseedede franskmand eller Flemming Kvark. Hvad gør du der af forhåbninger og ambitioner her i turneringen? Jamen, nu kan jeg se de spille hernede. Nu må vi se, hvad der sker, hvem jeg skal møde. Men jeg vil helt sikkert gå ind og give mig fuldt ud i næste kamp, og så håber jeg på en sejr. Så må vi se, hvad der sker. Held og lykke med det i hvert fald.